kom ind for, hvor det efter sigende skulle sige sig, at lærerne de tager stoffer og mishandler børnene. Vi vil nu gå ind og snakke med en af lærerne, som arbejder her på skolen. Goddag. Du er lærer her på stedet? Ja, det er. Vi har hørt mange grumme historier om, at der er stofmisbrug her. Ja, altså, tænker du ude i byen, eller... Altså sådan mere her i frokostpauserne for eksempel, har vi hørt. I stof, så tænker du sådan klippestof, eller vi sidder og syrer lidt i pauserne, og sådan, tænker du? Ej, det er mere de hårde stoffer, vi tænker på, dem til næsen og sådan. Ja. Det kender jeg ikke noget til. Ej, det havde jeg på fornemmelse, du ville sige. Ja, det, jeg tænker slet ikke, jamen det kan jeg ikke forestille mig. Ej. Hvordan det... Nej, og så er der også noget, vi hørte af noget vold. Vold? Slår børnene. Ja, altså det er jo ikke noget, vi sådan tænker, vi sådan går og bruger i dagligdagen. Nej, det er ikke det indtryk, jeg har i hvert fald. Nej, nu snakker jeg med en dreng hernede for lidt siden, han havde et langt øre, sådan, og lidt rød omkring kinderne. Ja, det er noget, vi slår hårdt ned på, når de ser sådan ud. Ja. Så det kommer hjem fra hjemmet, eller hvad? Det kan man ikke altid vide, vel? Altså man kan jo bare se symptomerne, ikke også, men man kan jo ikke altid vide, hvor det kommer fra. Nej. Ved du, skal have tak? Ja, jamen da endelig. Kommer jeg i fjernsynet, eller? Ja, det tror jeg nok. Ja, okay, super. Så hvis du vil sende en hilsen, så skal det nu. Ja, så vil jeg godt sige en hilsen til min mor, min søster og dronningen. Ja. Ja, tak skal du have. Ja. Vi rykker udenfor, og her står jeg sammen med Mathias fra 3. klasse. Og hvad var det for et syn, der mødte dig i morges? Det var simpelthen lige et ben, der stak op af sammen. Er det noget, der har været hele tiden, eller? Ej, det var noget, vi fandt i går. Det ser godt nok lidt voldsomt ud. Er det sådan hver dag ude at grave i finder sådan et? Det er nu, det er det 5. vi finder her på en måned. Ja, tror det er nogen af lærerne, der har noget med det at gøre? Ja, det er lige meget med Lenes ben. Okay. Men vi siger tak. Ja. Hej. Hvad skal jeg have? Jeg sidder lige og forbereder noget naturteknik til i morgen. Sådan som stof er på skolen, er det noget, I har? Jeg har aldrig set noget, jeg har faktisk aldrig set et stykke stof her på skolen overhovedet, ikke engang et stykke lærred. Der findes ingen stoffer overhovedet. Ja. Hvad med vold mod børn og sådan? Altså, jeg slår aldrig børnene. Og hvis der er nogen af børnene, der kommer hjem og fortæller, at de har fået et mærke af min ring, så må de være gået ind i mine fingre meget, meget hårdt. Men jeg har intet med vold at gøre, og jeg har aldrig set vold på skolen. Okay, det er tit, hvor vi lige ser nogle børn her på skolen, der ser lidt kede af det, eller lidt blå og gule. Jamen, så må det jo være sket hjemmefra. Jeg siger jo til dig, jeg slår ikke børnene. Jeg har et roligt temperament. Jeg flipper aldrig ud over noget som helst, vel? Så slap af. Det virker også som den type, der er helt nede på. Altid helt nede på jorden. Det er dejligt at høre. Vi siger tak skal du have. Ja, selv tak. Vi rykker udenfor, og her står vi med en dreng fra 3. klasse. Hvad hedder du? Tue. Er det rigtigt, at de voksne har sagt, at de gerne må spise de der planter? Ja. Også selvom de er rigtig giftige? Ja. Det er sådan, de ikke har så meget besvær med at sove i friheden, så vi falder faktisk i søvn, dem her. Det lyder godt nok voldsomt, så de giver simpelthen de planter, så falder i søvn. Så er der ikke så meget besvær mere. Det er nemt, men det er desværre imod loven. Jeg sidder sammen med Victoria fra 7. klasse, som både er blevet mobbet og slået af sin lærer. Slog han dig tit? Ja. Har du nogle mærker eller noget fra det? Jeg fik engang sådan et mærke i panden, da han slog mig med sin ring. Vi har hørt, at han også drillede dig meget. Hvad kaldte han dig? Han kaldte mig homo. Homo? Det er også meget grimt. Nu kan jeg se for Victoria, hun, det er ikke særlig sjovt at blive drillet. Jeg tror bare, hun skal tilbage til klassen nu. Så vi siger tak. På Ingstrup Cykelskole i knap en time. Og hvis I nogensinde overvejer at indskrive jeres børn her, glem det for guds skyld.
Det er det gale sted. Der sker ting her, som ikke må ske mellem børn og voksne.